Hej og velkommen til. Dagens video er inspireret af Elektronistas yndlings-YouTuber, nemlig Casey Neistat. I dag så skal vi forsøge at lave en kopi af hans enorme dørspion. I do have what I think is the world's largest or maybe most expensive peephole, which is this. I dag så skal vi lave to versioner af den her dørspion. Vi skal lave den originale, og så skal vi lave en, som er lidt mere handy. Det eneste, du har brug for i den originale version, det er et gammelt GoPro, et micro HDMI-stik og en gammel fladskærm. Nu kan det være, at du tænker, at det virker lidt overkill at lave den helt store version, men netop fordi, at der er så mange folk, som ser tv via deres computer i dag, så kan du altså få et fladskærm kastet i nakken fra helt ned til 200-300 kroner. Det eneste, du skal gøre, er at forbinde dit HDMI-stik til dit GoPro og til dit fladskærms-TV. Efter du har placeret GoPro og fladskærm, skal du huske at tilslutte dem begge til strøm, så de ikke løber tør for batteri. Så sådan kan du altså nemt lave din egen Casey Neistat dørspion ved hjælp af et GoPro og et brugt fladskærms-TV. Men hvis du synes, sådan en her løsning måske er en anelse overkill, så kommer her en lidt mere let, handy og trådløs version. Det første du skal gøre er at tænde for Bluetooth-knappen på dit GoPro. På iPad'en går du ind i indstillinger, hvor du skal forbinde iPad'en til GoPros Wi-Fi. Herefter går du ind i GoPros app Capture, hvor du skal forbinde GoPro til appen. Til slut skal du gå ind og tænde for kameraet. Og så nemt kan du lave din egen Casey Neistat trådløse dørspion. Det var alt, hvad vi havde på programmet i dag. Hvad enten du laver en ny dørspion eller ej, håber vi i hvert fald, at du er blevet inspireret til at bruge gammel tech på nye måder. Hvis du er på udkig efter flere nyheder og artikler omkring teknologi, så synes vi, du skal gå ind på elektronista.dk, hvor vi løbende vil holde dig opdateret. Tak fordi du så med. Ha' det godt til vi ses igen. Hej.